Hej, jeg hedder Christoffer. Velkommen til Snævneuniverset. Ja, vi sidder på mit nye kontor, og jeg har tænkt på nogle ting. Jeg har siddet det sidste stykke tid og brugt noget tid på at give tilbud, men på nogle udbud, altså lidt offentlige udbud og lidt sådan generelt kunder, der kan blive genforhandlet osv. Det fik mig til at tænke på en ting, at tidligere snakke om det her med leverandørpolitik og hvordan man behandler sine leverandører og hvordan får man de billigste priser osv. Jeg synes, man skal tænke over en ting, når man sidder i den her købsrolle, som alle kunder jo indirekte gør. Det gør vi jo alle sammen en gang imellem. At hvordan får man den billigste pris? Den billigste pris kommer ikke nødvendigvis af, at du altid går udbud med dine kunder og eller med dine kontrakter. Jeg giver dig et eksempel. Du lægger 1000 timer i udbud, og det kan være 1000 timers maling af vinduer. Du glemmer så, at du faktisk en gang imellem skal have et eller andet ekstra. Så kan leverandøren byde billigt på det her og være dyr på ekstra arbejde. Det kan også være, at han presser den så langt ned i pris, at han faktisk kommer til at have en dårlig forretning ved at have dig som kunde. Og hvordan er det at have kunder, man ikke tjener penge på? Det tror jeg, at der er mange, der har prøvet. Og det er ikke skide sjovt, fordi at man føler sig presset mere, end hvad godt er. Og lad os tage mig som eksempel. Jeg beskæftiger mig med snerydning, og du skal rydde sne på din ejendom. Så kan jeg være med til som en værdifuld ting for dig, fordi jeg måske kan udvikle noget omkring din ejendom, omkring din bygning, som gør, at du kan spare penge. Det, der får mig til at tænke om, hvordan jeg kan udvikle på mine kunder, det er jo det her med, hvordan er mit forhold til dem? Hvordan er det, jeg samarbejder med de enkelte? Får jeg noget ud af at innovere forretning, innovere at lave måske en mere effektiv drift på ejendommen? Jeg havde en eksempel med en kunde i morges, som skal slå græs 26 gange til næste år. Han får tilbud på 100.000 per sæson for det her, 5 ejendomme. Så siger jeg til ham i mailen, Bjarne hedder han, Bjarne, du kan spare ca. 11.000 om året ved at kun slå kanter hver anden gang. Altså klipper, trimmer kanter. Og på den måde kan du spare ca. 10% på din kontrakt. Det foreslår jeg ham, uden bare min egen frie vilje, foreslår jeg ham at sige, at han kan spare 10.000 kroner, og det vil stadigvæk se pænt nok ud. Det er min vurdering af det. Man kan jo altid lave om på det efterfølgende. Det er jo noget, jeg kommer med egen fri vilje til Bjarne, fordi jeg godt synes, at det ved jeg ikke, det er jo bare min stil at gøre det. Men jeg ved også, at jeg også har afleveret en pris, som er for mig den rigtige. Men hvad er det, der får mig til at gøre det? Hvad er det for mig til at gøre, at måske Bjarne kan spare nogle penge? Eller hvordan kan du spare nogle penge? Hvis jeg altid bliver presset i bund, eller hvis du altid presser din leverandør i bund, så kan du være sikker på, at gennemsnittet ikke vil tænke sådan, at de vil have fokus på, hvordan sælger vi noget mere til noget mere. Det er det, der er mange, der tænker over. Så tænk over det. Hvordan du behandler din leverandør, hvordan du går udbud med din kontrakt, og hvad er det, du gerne vil have frem med din leverandør? Så det var det her fra Snevagten og Snevuniverset. Jeg håber, du vil følge med i nogle af andre videoer. Vi ses.